Hej alle sammen. Jeg er alene ude i dag. Ude med hængekøjen. Jeg skal ud og teste et nyt setup, og jeg beklager, det ikke er så skide lyst, men jeg kom lidt sent afsted. Nu nyder vi skæret fra olielampen. Det er det, der gør, at I kan se mig lige nu. Jeg har fået hængekøjen op. Jeg har den store tarp med, og jeg afprøver sådan en form for dørsetup. Jeg skal nok vise jer det i morgen, når det er blevet lyst. Fordi lige nu, der kan man ikke se noget sådan rigtigt. Jeg kan prøve at vise jer det ene hjørne. Det er det, man kan se derovre. Det jeg har gjort, det er, at jeg har bardunet tarpen ud i det næst sidste øje, i stedet for hjørnet. Det giver mig nogle bedre muligheder for at spænde den op. Og samtidig så kan jeg lukke den af med døre, hvis det skulle blive rigtig lortevejr. Det tror jeg ikke, jeg har tænkt mig at gøre i dag. Jeg lader den bare være, sådan, så der bliver sådan en... jeg ved ikke, om man kan se det på filmen. Det bliver lidt svært, tror jeg. Men jeg lader åbningen være, sådan så at der kommer sådan en slags A-formet åbning, så de der semidøre, de kommer til at dække cirka halvdelen. Jeg skulle meget gerne få den samme effekt, som af en hekstarp med døre. Og nu om lidt, så vil jeg brygge op kaffe, og så vil jeg gå i gang med at lave nogle fleksible barduner. Sådan så jeg kan enten pække de løse ender ned, hvis jeg vil have dem nede. Eller også kan jeg folde dem ind over sig selv og spænde dem sammen, hvis det er, jeg vil have et almindeligt hekssetup. Jeg håber, I kan se, hvad der foregår, ellers skal jeg nok vise det hele i morgen, når det er blevet lidt mere lyst. Her ser man så aftens primære lyskilde. Det er den Dietz petroleumslampe, jeg præsenterede for jer sidste gang. Den er indtil videre, så er den super kvalitet, og den brænder ordentligt, i modsætning til de der 20 kroners billige lamper fra Nyborg. På et eller andet tidspunkt, så skal jeg også lige ud og se på lejrene udefra. Men det må lige vente lidt. Nu er det først og fremmest kaffetid. Hej igen. Nu er klokken blevet lidt over 8. Og jeg har fået lavet de der elastikbarduner, jeg snakkede om. Jeg kan ikke vise jer dem før i morgen, fordi man kan ikke se en skid nu. Heller ikke selvom jeg har petroleumslampen, som gør, at I kan se mig. Den giver meget dejlig varme herinde under tarpen til gengæld. Så det er sgu egentlig meget rart. Lige om lidt tror jeg, at jeg vil kigge på at lave noget mad. Men nu til at starte med, så vil jeg lige skrubbe ud og skyde et mørke billede af lejren. Vi ses. Så, nu er det blevet tid til noget aftensmad. Det bliver ikke det helt store kulinariske eventyr. Det bliver ris og original Nürnberger pølser. Nogle af pølserne regner jeg med, at jeg også skal bruge til morgenmad i morgen. Men det bliver ikke det helt store kulinariske eventyr. Det blev bare lidt, hvad jeg havde i skabene, fordi det var sådan en lille smule impulsiv tur, det her. Jeg har også lige opdaget noget sjovt, fordi jeg har lige været ude og sådan overskue, hvad hedder det, området omkring lejren. Og jeg gik ind fra stien, og jeg regnede med, at jeg var et sted, der hedder Lygtemosen. Men nu har jeg lige prøvet at gå den modsatte vej ud af min lejr af, hvad jeg kom ind, da jeg satte den op. Og der har jeg opdaget, at der er også en sti. Så jeg er vist ikke helt der, hvor jeg regnede med, at jeg ville være. Så nu er jeg faktisk sådan lidt spændt på at se, hvor helvede jeg er henne, når det bliver lyst i morgen. Ifølge kortet, så skal der kun være én sti igennem skoven. Og så vidt jeg kan se i forhold til, hvor jeg er, så er der i hvert fald to. Men det bliver spændende, når det bliver lidt mere lyst, fordi indtil videre kan jeg kun se at det er en grus vej. Jeg kan ikke se, om det er den, jeg kom ind af, der bare slår et sving, jeg ikke lige har gennemskuet, og jeg så måske har gået længere inde imellem træerne, end jeg havde regnet med. Men det kigger vi på i morgen, fordi nu skal jeg have noget at spise. Så er det lige ved at være spisetid. Nu passer det også med gasdåsen, den er ved at være tom. Vend den på hovedet for at få det sidste med, så tror jeg godt, den kan riste pølserne færdig. Jeg har prøvesmagt begge tingene, og det smager sådan set meget fint. I hvert fald ud fra den betragtning, at det er billige industripølser fra Tyskland. Og løs ris. Ikke god med, men det smager ganske fint.
morgenen alle sammen. I baggrunden, der kan man høre flagspinden. Jeg ville ellers kravle ud og filme den, men det må lige vente lidt. Jeg er næsten lige vågnet, altså jeg er stadig nede i soveposen. Jeg vil nok hellere snart få stået op og lavet noget morgenmad og noget kaffe. Og så komme ud og udforske lidt af den her skov, hvis altså ikke det begynder at regne alt for meget. Jeg skulle også gerne lige have vist jer mit hængekøj setup for natten. Det har fungeret rigtig, rigtig fremragende. Det er dejligt lunt. Nå, nu er det ved at være på tide, der sker noget. Så nu tror jeg, jeg vil krøvle ud af soveposen, og så vil jeg lave en kop kaffe. Det er ikke specielt varmt her til morgen, så det bliver meget dejligt med noget varmt at drikke. Jeg har den tykke sovepose med, og den er foret med en Citosomit reaktor plus termoregner. Det har fungeret ganske udmærket, men det kan da godt være, at det bliver en lidt kølig fornøjelse at krøvle ud af den her om et øjeblik. Men vi skal til det, fordi kaffen den laver jo ikke sig selv. Morgen. Nu er vi kommet uden for hængekøjen, og nu vil jeg vise jer noget sjovt. I går, da jeg gik ind for at finde lejrplads, der var det mørkt. Og da jeg så var på rekognoscering i går, efter jeg havde slået lejren op, gik det op for mig, at stien den er der. Lige der, der er min lejr. Den skal jeg nok gennemgå efter morgenkaffen. Men det er ikke her, jeg er gået ind. Så enten så har jeg gået i en bue gennem de væltede træer, eller også så er der en sti mere længere dernede af. Det skulle der ikke gerne være. Så jeg tror mere på, at det er på grund af, at der ligger træer og vælter det ene og det andet rundt over det hele. Så jeg tror måske mere på, at jeg bare har gået i en bue. Og stien så måske svinger lidt dernede af. Jeg har også fundet det sted, som jeg egentlig havde tænkt mig, at jeg skulle ned og campe i. Det er noget, der hedder Lygtemosen, og det ligger den retning der. Jeg var lige nede og kigge, inden jeg satte kaffe over. Og jeg tager kameraet med, så kan I også få lov at se det. Der er væltet en hel del træer siden sidste gang, jeg var hernede. Men det ser faktisk rigtig hyggeligt ud, så på et eller andet tidspunkt, når det bliver lidt varmere, så kan det godt være, at vi bliver nødt til lige at tage tilbage. Hvor det måske ikke er helt buld og mørkt, når jeg tager afsted. Det blev sgu lidt impulsivt det her, og det var nærmest mørkt, da jeg ankom. Men det har været ganske udmærket her. Indtil videre. Nu vil jeg have noget gaffe. Hej og velkommen. Det her det er så tarpsetuppet, som jeg har brugt i nat. Jeg har prøvet at bruge min store DD-tarp i stedet for hendes tarp, jeg viste jer i videoen. Grunden til det er, at den er stor nok til, at jeg kan lave de her døre eller stormflapper, om man vil. Og jeg går lige en tur med kameraet om lidt for at vise jer det, fordi de sidste par gange, vi har været ude vinterhænge, hvor jeg har brugt hendes tarp, der har det været koldt, og man har kunnet mærke tydeligt, hvordan brisen den har kølet hængekøjen ned. Det har jeg så prøvet at løse ved at bruge en større tang, som kan spændes ud, sådan, så den minder mere om en teltdug. Her kan man så se, at tarpen den er spændt op som A-frame, med gennemgående ridgeline under tarpen. Og så er det de to næst yderste punkter, jeg har brugt til at sætte bardunerne i. På den måde så får man spændt den op, som så den mere minder om en kattarp. Men hvor der så er det der ekstra stykke stof, som man så kan spænde ind som døre. Nu vil jeg vise jer de elastikbarduner, jeg talte om i går. Fordi jeg skal ikke bruge vindbeskyttelsen mere. Så nu sætter jeg jer lige ned og ser, om vi kan. Nu bliver det sgu nok lidt svært at se, hvad jeg laver, men det er altså ikke noget, der ved. Der er en dårlig ting, hvor man lige det. Der sidder en lille elastikbardun i hver hjørne. Og der sidder også en lille karabin. Så kan jeg spænde dem sammen, sådan, så jeg får den her kat-effekt, og det kunne jeg i princippet også gøre på indersiden, hvis det var det, jeg ville. Sådan så den ikke overlappede den der vej. Lige nu tror jeg, at det her det er en meget fin måde at gøre det på, fordi så kan jeg samtidig få den til at afvande en lille smule.
og måske tørre lidt op. Den var våd, da jeg kom med den i går, og den er bestemt ikke blevet mere tør, ej, at hænge her i nat. Så er tarpen lige blevet spændt op. Det regner ikke mere, og det bliver rart, når jeg skal sidde og lave morgenmad. Nu kan man så desværre også se alt mit rod, men det må jeg sgu lige være over med. Så vil jeg vise jer den sti, den vej, jeg tror, jeg er gået, for at komme ind til min lejr. Nu står jeg på stien, og derinde, mellem træerne, cirka 10-15 meter inde, der kan man se lejren. Nu prøver jeg lige at gå den rute, som jeg tror, jeg har gået i går, da det var mørkt. Nu er jeg ikke helt sikker på, hvor jeg gik ind. Det var lidt mørkt. Men jeg mener at kunne huske den her træstamme. Det her det er sådan set også, så vidt jeg husker, det rigtige sted. Hvis man skal ned og finde lygtemosen. Og nu kan man så igen se lejren derovre. Zoomer lige lidt. Der, den grønne klat der. Så på et eller andet tidspunkt omkring her, der må jeg have konstateret, at det dernede, det var no-go på grund af alle træerne og grenene. Jeg kan i hvert fald huske forseret den her grøft. Man kunne også se fodsporene dernede, hvis man så rigtig godt efter. Dernede, i lyset fra en pandelamp, der ser der heller ikke særlig fremkommeligt ud. Det er imidlertid dernede, lygtemosen ligger. Men det går vi lige ned og kigger på lige om lidt. Her, der ligger også nogle væltede træer. Og så står der lidt halvtæt bevoksning derovre. Der ligger også et stort træ herovre. Så det her det er faktisk sådan en lille afgrænset firkant. Og så blev det så til, at jeg satte lejr op her. Uden at vide, at de der 10-15 meter, jeg viste jer før derude, der ligger stien. Men der er indtil videre, har der både været mountainbikere og hesteryttere forbi. Og de har skyklapper på dem derude. De ser kun stien. Der er ikke nogen, der kigger ind til højre op der, min lejr. Så det er nok okay. Nu tager jeg lige med ned i lygtemosen, inden jeg laver noget morgenmad. Kom med. Jeg har blevet en lille smule vej sådan siden sidst jeg var her. Så det ser ikke helt ud, som det gjorde sidst. Det er selvfølgelig også et par år siden. Så er vi her. Det hernede, det er lygtemosen. Der ligger også et træ der, der er væltet. Og et eller andet sted længere op i den retning, kameraet peger nu. Deroppe af. Der er jernbanen. Og godt nok væltet mange træer. Som man kan se rundt om mig, så er det hele bare væltet hernede. Men der har selvfølgelig også været mange herovre. Der er rødderne fra et stort træ, der også måtte give op for en af stormene. Hvis man ser rigtig godt efter, så kan man se resterne af en sti her. Det var så også den, jeg kunne huske, der var hernede sidste gang, jeg var her. Der er med ikke mange stier eller noget som helst tilbage. Det er også rimelig svært at overskue, hvor den campsite, vi brugte sidste gang, den er henne.
Som man kan høre i baggrunden, så har jeg fundet en sti mere. Der er en masse kondi løber derop. Og her foran mig, det er filmer. Det er tydeligvis et sted, hvor der er nogle mere, der har holdt buffet. Og det overvar kondi løberne. Nu prøver jeg at gå lidt videre, fordi jeg tror så småt, at jeg er ved at pejle mig ind på, hvor det var, vi havde camp sidste gang. Godt nok tæt på stierne. Der kan man se der Naturstyrelsens skilt. Jeg tror nok, der står Lygtemosen på det, men jeg vil lige kæmpe mig ind til det og prøve at se. Det her er det tætteste, jeg kan komme på. Og tavlen er bare en infotavle om, at der er rådyr. Så er vi i gang med morgenmaden. Jeg har besluttet mig for, at bacon ikke er nødvendig, når jeg har både æg og pølser. Og æggene har jeg kogt i stedet for at lave røræg, som jeg ellers plejer. Røræggen sviner af helvede til, og det er der bare ikke nogen grund til. Jeg er lige så fint tilfreds med dem kogte. Men eftersom jeg kun har et blus, så bliver det sådan lidt intervallmorgenmad. Så nu starter vi ud med æggene, mens vi venter på, at pølserne de bliver færdige. Så er der pakket sammen for den her gang. Mit forsøg med at slå lejr op i mørke, det gik ganske udmærket. Det har været en ganske fin tur. Tak for denne gang.